trideset i dva. To og tredve. U restoranu četiri. På restaurant fire. Jedan put pomfrit s ketchupom. En gang pomfritter med ketchup. I dva put s majonesom. Og to gange med majonese. i tri put prženu kobasicu sa senfom. O tre gange ristede pølser med senep. Kakvo povrće imate? Hvilken slags grøntsager har I? Imate li graha? Har I bønner? Imate li cvjetače? Har I blomkål? Jaj rado jedem kukuruz. Jaj kan gotlida mais. Jaj rado jedem krastavce. Jaj kan gotlida agurko. Jaj rado jedem rajčice. Jaj kan gotlida tomato. Jedete li i vi rado poriluk? Kan du også godt lide løg? Jedete li vi rado i kiseli kupus? Kan du også godt lide sauerkraut? Jedete li vi rado i lechu? Kan du også godt lide linser? Jede li i ti rado mrkvu? Kan du også godt lide gulerødder? Jedeš li i ti rado brokulu? Kan du også godt lide brokuli? Jedeš li i ti rado papriku? Kan du også godt lide peberfrugt? Ja ne volim luk. Ja kan ikke lide løg. Ja ne volim masline. Jeg kan ikke lide oliven, jeg nevolim glive. Jeg kan ikke lide svampe.